Halløj, Mikkel fra Root Studios her. Hurtig gennemgang af lydkort og tilslutning af lydkort. Først og fremmest, der ligger et master USB-kabel her. Det skal i enten studiecomputeren, Mac Mini, eller i din egen computer. Det hele det kører via den her dock her. Så når du sætter det kabel til, så er lydkort og så videre sat til din computer. Lydkortet fungerer selvfølgelig ved, at du tænder her. De her to knapper, drejeknapper, er til hovedtelefoner, hvoraf den ene går ind i studiet. Nummer 2, den løber ind igennem væggen og ligger til hovedtelefonen ind i studiet. Og hovedtelefon 1 er herude til. Man kan selvfølgelig bare pille toerne ud, og så er der til 2 hovedtelefoner herude. Den her drejeknap, den styrer højtalerne. Dem kan man mute her. Der er noget talkback her, hvis man skal snakke til dem inde i studiet. Så når man holder den knap inde, så kan dem inde i studiet høre det igennem hovedtelefonerne. Her der har vi vores 8 kanalers knapper. De 2 første inputs sidder her, 1 og 2. Lige nu er de her kabler sat til multikablet, som løber ind i studiet inde i optagerummet. Dem kan man selvfølgelig pille ud. Så kan man sætte enten guitar eller mikrofoner i de her 2, hvis man bare sidder herude. Sætter man instrumenter i, så skal man trykke på den her knap, hvor der står Inst. Så er den ligesom klar til at tage imod en guitar eller en bas. Og hvis det er en mikrofon, så skal man ikke trykke den ind. Hvis det er en mikrofon, der kræver phantom power, så trykker man på fra kanal 1-4 på 48V her. Nu slår jeg det fra, nu slår jeg det til. Hvis I bruger SM7B'en, så skal det ikke slås til. Hvis I bruger en kondensatormikrofon af en art, så skal det slås til. Så tilslutter man ellers en mikrofon eller noget her. Skruer op for gainen på mikrofonen her, så den kommer cirka op omkring -6 herover. Og så starter man Logic, og så finder man lydkortet ind i Logic. Hvis ikke man ved, hvordan man gør det, så kan man godt søge det frem på YouTube meget hurtigt. Og så er man faktisk good to go. Så det er sådan set det. Og hvis der er noget, så må I hive fat i mig. Vi ses!